Velkommen til afdelingen af, hvor der både sanger og så er det DJ. Hvor de peng peng peng, de går rundt i ring, hvor nogen de snakker, nogen går lige til sag. Men vi er vant til det, vi overlever, min bror det er ikke normal. Hvor kommunen er alt for nat til at spørge sig resten til de år. Så det er klart, at de sparker døren op og giver en fuck for at bange på. Hvor de panser stanser uden grund, for de keder sig alt for meget. Men alt er smidt væk, så snart de kommer, så ingen ender i far. Hvor de yngre her omkring er smagt dem, smukke spænd stadig ind til de er der. Uden tvivl vil jeg altid være, så snart jeg hører min navn. Det er din afdeling. Hvad er din afdeling? Hvad er jeres afdeling? Hvad er vores afdeling? Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Hej 3. A. I dag så skal vi have om kognitive metaforer. Men først så synes jeg lige, at vi skal repetere. Hvad er det nu, en novelle er? Yeah. Der er mange, der har et bud. Hvad tænker du, Asta? En novelle? Det er vel en kort og episk fortælling i proseform? Altså, sådan kan man jo også godt se på det, men husk nu, hvad jeg siger. Eine Novelle ist eine unerhörte Begebenheit. Altså, jeg forstår ikke et ord, hvad hun siger på tysk. Nej, altså, jeg forstår stadig ikke, hvad en novelle er. Eine Novelle ist ein... Altså... Eine Novelle ist ein... Ubehørt... Eine Novelle ist ein ubehørt... Ugebehørt... Begebenheit. Et rigtig, rigtig godt eksempel på kognitive metaforer, det er ordet kæphest. Skriver jeg lige. Er der nogen, der lige kan hjælpe mig? Det ser lidt forkert ud. Jeg har bare sådan ammehjerne i dag, altså. Undskyld, må jeg lige forstyrre? Ja, selvfølgelig. Hvor er I 3. A? I har ikke noget fravær. Ved du, hvor 3. C er? Ej, vi skal altså virkelig finde en kunstner, der topper i år, fordi så var der liga, og det var ikke særlig godt. Vi går ud af kontrol, måske. Og jeg er ude af kontrol, det var altså... Ellers tror jeg godt, jeg kan skaffe Seedboys for 25 i stedet. Hej Camilla. Ja. Ja, jamen, jeg skal nok finde ud af det. Ja, jamen, Zoe, jeg snakker om det der med Seedboys. Ja, jeg kommer. Fuck, det er irriterende at være i kontakt med Camilla hele tiden. Altså, står der formand i panden på mig? Godmorgen, 3. A. Ej, hvor er det dejligt at komme herind. Altså, jeg nævner ikke nogen navn, men jeg har lige haft en meget larmende klasse, så det var en lettelse at komme herind. Dina, har du kamera i dag? Ja, det har jeg. Var der nogen af jer, der sad deadline i går? Ja. Det var simpelthen så spændende. Jeg går i 3. A, og jeg er så glad for det. Altså, jeg går sammen med nogle virkelig, virkelig, virkelig gode mennesker. Og der var så god energi i hverdagen. Men selvfølgelig kan det også være super hårdt. Altså, når man går i klasse med en masse fyrmænder, og du er sammen for, og alle tror bare, at du har mat på A og fysik. Altså, man kan sgu da ikke score nogen tredje gear, når de tror, man har mat A. Hvad det for noget? Altså, kan vi ikke lige stoppe? Skal jeg ned og for de keder sig alt for meget. Men alt er smidt væk, så snart de kommer, så ingen ender i far. For de yngre her omkring er smagt dem, smukke spænd stadig ind til de alder. Uden tvivl vil jeg altid være, så snart jeg hører min navn. Det er din gælder. Hvad er din afdeling? Hvad er jeres afdeling? Ja, men altså, de her fymerfester, de er jo altid sådan lidt... Ja, de er lidt sådan slidede-agtige. Jamen altså, jeg ved ikke, det der med incest og sådan noget, det ligger måske bare lidt til vores klasse, sådan... Så Peter, hvor mange fra klassen har du kysset med?
ingen kommentar. Hej venner, jeg er Sofie, jeg er på den for første række. Tror I godt, folk kan mærke, vi er fulde lige nu? Hvor tit scorer I på Sigurdsgade? Altid. Det første, jeg så gør, når jeg bliver student, det er at få lynet. Er der egentlig en af jer, der ved, hvor mange Peter er kysset med fra klassen? Fortæl om jer selv. Ja, vi Drine. Hvor kom navnet Drine fra? Det er for os. Altså, der er nogen, der har sagt, at Drine er sådan kernen af Fyma A-klassen. Altså, på samme måde som en atomkerne har sin elektron rundt om, ikke? Så ja. Yes. Det er meget poetisk. Det blev en lille lørdag aften i går, og kom faktisk først hjem her for en time siden. Men altså, som A-elev, så misser man jo aldrig en mat-time, så selvfølgelig er jeg her jo nu. Anders giver os altid 5 minutters pause, men jeg sørger selvfølgelig for, at vi får 15 minutter, så vi kigger på det lækre fyre. Men vi skal ind! Det var overhovedet ikke 5 minutter, det der. Hvad er din afdeling? Hvad er jeres afdeling? Hvad er vores afdeling? Vores afdeling af?